Goddag alle sammen, og velkommen til Foes Games. Den her video laves nu for at takke alle jer sindssygt dejlige mennesker, der er subscribet til mig. Og vi sidder lige her og tænker, at vi skulle kigge på nogle tal. Som I kan se, så har vi nået 806 abonnenter fra den 14. i 1. Det var der, det faktisk eksploderede. Det sagde bare boom, mand. Der var bare subscribers. Det gik fuldstændig mok. Jeg tænkte, what the satan går. Hvad sker der for sådan 40 subs om dagen, eller sådan noget, mellem 10 og 40 subs om dagen? Det er helt vanvittigt, det er helt vildt sindssygt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, jeg vil bare gerne tak jer derude, og jeg har faktisk ikke fået lavet den her video endnu, for først og fremmest vil jeg gerne sige, det er jo bare et tal. Jeg selvfølgelig er da glad for det, men det er bare et tal, det er nogle subscribers, så jeg har da også godt kunne mærke, at folk har været sådan lidt, åh man, det er mega faner, og lige pludselig og sådan noget, og det er bare sådan lidt, rul nu, det er bare et tal, ikke? Og jeg er stadig et menneske, ligesom dig, der ser med derude. Jeg er et helt normalt menneske, som bare laver det, jeg godt kan lide, og det er faktisk at lave YouTube og lave videoer. Ja, selvfølgelig er det super fedt, super fedt. Det er super fedt, at jeg derude, I elsker mine videoer og godt kan lide at se dem, og det er jeg virkelig glad for. Og misforstå mig ikke, jeg er sindssygt taknemmelig for det. Og jeg er sindssygt glad for de 1000 subs, og vi er oppe på 1370 subs. Jeg har fået 370 subs på 14 dage eller sådan noget. Den 12. februar, vi er på den 26. februar nu. Den 12. februar, der ramte jeg 1000 subscribers. Så er vi, 14 dage henne, det er 2 uger henne mere. Så har vi fået 370 subscribers mere. 370 subscribers på 2 uger. Det er vanvittigt, det går så stærkt, at jeg slet ikke kan nå at trække vejret før jeg har fået alle de subscribers. Og jeg er super glad for det, og jeg vil gerne takke jer derude. Og det er derfor, jeg laver den her video. Jeg er målløs. Jeg er fuldstændig målløs. Og jeg tænkte, vi skulle kigge på nogle af de tal her. Vi kan for eksempel kigge på abonnenter. Det, der skete, det var, det eksploderede der. Der fik jeg 13, 6, 16. Det er sådan. Jeg plejede at få sådan 30 om dagen, ikke? Så det er mange for mig at få 13 og 16, 17 på en dag. Og her eksploderer det altså langsomt. Det har fortsat sådan i rigtig lang tid. Rigtig mange dage, så rammer vi februar. Så går det også endnu mere mok, og jeg rammer nogle gange 40, 28 og 42. Altså, kan I også se tallene her? De er vanvittige, og de stiger og stiger. Og det er sindssygt. Jeg er målløs. Jeg er så glad, og det betyder rigtig meget for mig, at folk godt kan lide at se de videoer, jeg laver, for jeg elsker at lave videoer, jeg elsker at optage, jeg elsker at underholde, jeg elsker at snakke, jeg snakker ret meget. Jeg kan også godt lide at redigere videoer, jeg synes det er super sjovt. Hvis vi lige går tilbage her en gang, de 10 mest populære videoer inden for den her periode her, fra den 14. i 1. Til den 23. i 2. Og altså, det er knap nok en måned, lidt over en måned, vi har fået fucking, undskyld sproget, men vi har fået 806 subscribers på knap en måned, ikke? Altså lidt over en måned. Det er vanvittigt. Det er fuldstændig vanvittigt. Hvis vi kigger lidt her på de her tal her, så kan man jo se, at det I helt klart er mest vild med, det er Rust og Arma 3. Og det er det, I synes, der er fedt, og det er det, I synes, der er klart, er det sjoveste på min kanal. Og det er også det, nogle af de spil, det er jo grund til, at jeg spiller dem. Det er jo ikke for at få subscribers, men det er fordi, jeg synes, det er virkelig sjovt at spille. Så det er jo bare heldig sammentræf der, at det passer godt sammen. Selvfølgelig har man også nogle gange, altså nu hvor jeg så lavede de her videoer hver lørdag og søndag, nu er det så ændret kun til søndag kl. 12. Selvfølgelig kunne man godt føle sig lidt presset der, fordi jeg har det sådan lidt, jeg vil gerne lave videoer, når jeg har lyst. Jeg vil gerne spille spillene, når jeg har lyst til det. For ellers bliver det jo ikke sjovt. Og det er også derfor, jeg er nødt til kun hver søndag kl. 12. Fordi jeg har ikke, for det første, ikke tid og overskud til at lave det. To af dem, altså om at tre altid live om ugen. Og for det andet, så mister jeg bare lysten til at spille spillet, hvis jeg spiller det så meget. Så det skal også være. Fanden er det, jeg sidder og banker nu, mand? Det er fandme typisk, når man sidder op til. Så er nogen. Nå, så tager vi sgu lige hammeren. Hold nu op for fanden. Hold op med at bank. Jeg tror godt, de kan høre mig. Det er derfor. Nej, men jeg er virkelig glad for det, og af den grund, så havde jeg også tænkt mig at lave en livestream på søndag. Nu har jeg livestreams en gang, der fik vi faktisk 100 følgere på én livestream, og det var faktisk rigtig fedt. Det var også fint nok og sådan noget. Jeg er da glad for, at I kom ind og følger mig. Hvis I ikke har fulgt mig, så gå ind og følg mig nu inde på Twitch. Jeg hedder bare Foes Games derinde, ligesom jeg gør her på YouTube. Ellers så kom ind på søndag, hvor jeg livestreamer. Jeg ved ikke fra hvornår, jeg laver en video, når jeg går live. Og det bliver rigtig, rigtig dejligt. Det bliver rigtig sjovt, og det er altid sindssygt hyggeligt. Og planen er, at vi selvfølgelig skal spille noget Arma 3 altid live. Og måske noget Lakeside, hvis jeg har lyst. jeg har lyst til at komme ind og spille på Lakeside server. Men altså, jeg ved ikke lige helt endnu, om det er det, vi skal spille der endnu. Eller om jeg lige skal lave nogle videoer med det inden, og så videre. Ellers så kommer der selvfølgelig også en Arma 3 altid live video ud på søndag kl. 12. Hvor det er, vi
hvor vi tager nogle gidsler, og det er meget sjovt. Derudover så lavede jeg en giveaway på de her to spil her. Jeg har faktisk ikke troet nogen vinder endnu. Der er en del, der har deltaget, og den måde, jeg har tænkt mig at trække vinderne på nu, det er, fordi jeg vil gerne have fundet nogle vinder, det har jeg ligesom lovet, fordi nu er der vist svært at gå lidt over det, jeg sagde, der vil gå. Eller det er der faktisk ikke. Faktisk planen var, at jeg skulle trække vinderen her på søndag. Hold op med at bruge, når jeg optager. Det er pisse irriterende. Ja, det må jeg lige lære at leve med. I hvert fald de her to spil her har jeg lavet giveaway på. Call of the Rest, Gunslinger og Grow Home. Og det må jeg trække vinder på, det er, nu lukker jeg mine øjne, så jeg kan se, at jeg lukker dem. Og så skruer jeg nedad, og så ser vi på, hvem der vinder. Er vi klar? Jeg scroller bare lidt, sådan lidt op og ned, du ved, og så ser vi, finder vi lige en vinder her for den første. Der. Hold op med at bore for fanden, jeg har med at finde en vinder til min video, så skal du ikke begynde at bore. Første vinder er fundet, det er... Hold op med at bore, jeg prøver ligesom at snakke til mine viewers herude. Nå, det er en anden, der sidder bare, jeg tror han er the king of this. Grow Home, fordi Tobias når lidt, tillykke, du har vundet Grow Home, fordi det ser mega sjovt ud. Og har set nogle små videoer af det, og vil helt vildt gerne prøve det. P.S. Elsker min video, men Grow Home ser mega fedt ud, og vil gerne have eller vinde det. Yes, du har hermed vundet det, Tobias01. Skriv en privat skrid til mig herinde på YouTube. Du har en uge til det, inden næste fredag, eller senest næste fredag. Og så sender jeg den key til dig, så du får Grow Home. Tillykke med det, og tusind tak, fordi du elsker min video. Det er jeg rigtig glad for. Er vi klar til Call of the Rest, venner? Er vi klar? Vi skjøler, vi skjøler. Det var heldigt, vi ramte en Call of the Rest. Jeg tænkte nok, men måske vi ramte. Hold op med det der pis der, for helvede. Call of the Rest Gunslinger, tillykke det med Jarl Destroyer. Velkommen, og jeg har faktisk set den på streamen. Velkommen også til min kanal og hele Mulevitten. Og du vinder det her, fordi det ser godt ud. Jamen, det er bare i orden. Så du har selvfølgelig også en uge til at skrive til mig inde på YouTube her. Bare gå ind og skrive en besked til mig, så har du en uge herinde. Indtil næste fredag. Og hvis I ikke skriver, jamen så giver jeg det væk på streamen en dag. Så I har indtil næste fredag. Så jeg håber da I ser den her video. Ellers er det bare synd, så må det gå ud til nogle andre. I hvert fald tusind tak for de 1000 subscribers. Faktisk 1300, og jeg tror det er 70 subscribers nu. 370 subscribers. Tusind tak for det. Og husk at komme ind og join streamen og se med der, hvis I har lyst til det. Og så er der ikke så meget andet at sige, at ja, vi ses i næste video. Hold op med at sende næste video. Vi ses i næste video. Det var Fogeskæms her. Hej hej.